I dag skal vi tegne. Hvad skal vi tegne i dag? En papegøje. Den nåede vi ikke går. Og Lynn McQueen. Lynn McQueen. Og loppen. Ja, loppen fra Antboy. Og vi skal tegne en diamant. Ja, yeah, velkommen til vores online tegnskole. Vores online tegnskole. Jamen, lad os da bare komme i gang med at tegne. Og velkommen til derude alle sammen. Vi glæder os helt vildt til at tegne. Og det er den som kan. Og så er lige dem derovre, så de ikke larmer i mikrofonerne. Jeg håber, I har sovet godt, og I har nydt det gode vejr. Vi starter ud med papegøjen. Skal vi gøre det? Nej, loppen. Ej, loppen tager vi til sidst, fordi han, så er vi lige varmet lidt op, og han kan godt være en lille smule svær. Jeg ved ikke, om han er svær, men der er lidt flere detaljer på ham, end der er på de andre. Svær. Lad os komme i gang. Har I tegnebrækker klar, drenge? Nej. Nej? Så finder vi det. Så går jeg lige så stille i gang med at tegne sådan et par bøje. Silla er med i dag, og det er Hanne også. Perfekt. Hej med jer. Hvem er også med? Silla og Hanne. Og Millie og Magne er med igen i dag også. Hvem er det? Nede for Ølgo. De var nogle af dem, der vandt et tussæt også. Vi skal have sendt i dag, ikke også? Godt. Som I efterhånden har bemærket, tænker jeg, så starter vi rigtig meget med cirkler. Sådan, vi laver en papegøje. Den har også en cirkel som hoved. Vi starter med at lave en cirkel. Er du med? Tegn en cirkel. Det skal være hovedet, der skal være der. Og så skal vi lave kroppen. Det er en lidt større cirkel ned sådan her. Sådan. Nu laver jeg det lige med blyant, så vi kan tegne op med sort igen bagefter, så I nemmere kan følge med i, hvad der foregår. Victor med. Sebastian. Så. Elisa og mor er klar. Så? Og Bettina, hun skriver, at det her det er dagens højdepunkt. Perfekt. Er du med? Ja. Det er så godt. Så laver vi herinde midt, lidt ude den ene side, en stor cirkel mere. Det skal være til øjet på fuglen. Jo. Kan der ikke være et til øje? Jo, men det laver vi lige bagefter. Se, og så laver vi lige sådan en aflang cirkel sådan her til næbet. Så bygger vi lige det hele lidt op af cirkler. Hvordan lavede du det der øje? Nå, jeg lavede kun det ene øje. Jeg kunne lave til den ene side. Ja. Og så prøv at se, så laver jeg sådan en halvcirkel her. Jeg starter med at lave en streg, og så en halvcirkel. Sådan der. Ja, ikke? En streg, der vender sådan. Ja, en skrå streg. Sådan der. Og så laver jeg faktisk en firkant her. Hvad skal det være? Det skal være halefjerne. Nå, vent, du nu bare se. Er du med på firkanten også? Og Rasmus er klar. Perfekt. Rosa og Villasmiel er også klar. Hvor er det fedt, I er med. Det er simpelthen så fantastisk. Jeg er med ude fra Bjerringbro også, kan så, jeg se. Hvad så? Og Rosa er med fra Støvring. Godt. Amir er med. Det er perfekt. Hov. Så skal vi lige så stille med... Prøv at tage blyen sammen. Blyen her. Så skal den have nogle, så skal den lige have sådan nogle, de har nogle store klør, sådan nogle, ikke? Der laver vi lige sådan nogle tre cirkler her. Så kan det være deres klør, det kobler vi sammen det hele til sidst. Så skal vi heroppe og lave, ja. Så kan vi ikke lægge den her til siden, når vi tegner så. Så laver vi lige herinde i øjet, der skal vi have noget genskær. Det kender vi alle sammen efterhånden, lige et par cirkler derinde. Og så lige sådan en cirkel her, oven på næbcirklen. Yes. Fordi så laver vi næbe, det laver vi lige lidt sådan her, med sådan en tak herinde i. Så skal I bare se, hvordan det kommer til at se ud, når vi tegner det hele sammen. Så tror jeg nemlig, at det begynder lige nu. Så kan vi tage den sorte tus. Hvad skal vi tegne? Ja, det var lige sådan ind i næbet. Mm. Hvad skulle firkanten og alt det der så? Jamen, det er jo halen. Prøv at se, hvad det bliver til nu. Så gør vi lige sådan her op på toppen, men når vi så tegner den op, så laver vi den, fordi så har de lige tit sådan lige en lille fjer heroppe på. Ikke? Jeg er færdig med det. Er du færdig allerede? Ja. Åh, jeg var vildt. Og Axel og Anton er også klar i dag, kan jeg se. Og er de med? De er med, ja. Og se her, så kører vi ned her. Det var hovedet. Så kører vi her ned til vingerne. Og så kan man tegne sådan nogle takker her på. Som ligner fjerne, ikke også? Og så har vi halefjerne her. Dem kan vi også lave med sådan nogle takker på. Kører vi op her. Og så har vi brystet her. Kører ned. Og så kløerne. Som de der cirkler der. Så ser det ud, som om den sidder og holder fast i et eller andet. Og så tegner vi her oven på næbet, har den tit sådan lige sådan en... de har sådan lidt en forstørring oven på næbet. Og spidsen af næbet herind går der. Sådan der. Så begynder det at ligne noget. Og så
undernæbet, eller hvad sådan noget hedder. Ligesom en underlæbe på et menneske, så har den måske et undernæb. Jeg ved det ikke. Og så det her store øje, hvor vi har noget genskær i, og pupillen, som er det sorte. Så lukker vi lige en sidste del. Og så kan man, hvis man vil, det kan se Silas, han har gjort. Det kan I prøve at se her. Det må vi ikke se, eller hvad? Du har tegnet lidt fjer på i hvert fald. Du har tegnet lidt fjer på, og det kan vi jo selvfølgelig gøre. Det kan man gøre, som man vil. Og så kan man jo farvelægge den fuldstændig, som man vil også. De har jo tit mega mange farver. Jeg har tegnet sådan nogle cirkler inde i næbet. Nå ja, hvor fint. Må jeg se. Og så har vi jo faktisk allerede tegnet en papegøje. Det var den, vi ikke nåede i går. Hvad siger du til det, drenge? Er det okay? Hvilke farver skal de være, sådan nogle papegøjer? Er der nogen, der har nogle gode bud på det? Rød, det er de sådan allermest. Sådan rød? Ja. Er det ikke mest grønne i virkeligheden? Nej, jeg er mest rød. Jeg har set, at det er flest rød i hvert fald. Mm. Men lige godt hvad, så kan I slet ikke farve forkert. For I bedømmer, hvordan de skal være. Og min, den har hår i øret. Ligesom, hvem kender vi, der har hår i ørerne? Dig. Mig? Ja. Og så ligesom vi har gjort de mange andre gange, så når I har tegnet billederne færdigt, så post dem i kommentarfeltet. Vi elsker at sidde og kigge på alle de der tegninger. Det er simpelthen så fantastisk. Også gerne, hvor I sidder og tegner. Det synes vi bare er mega sjovt. Det var papegøjen. Så går vi videre til, der er nemlig nogen. Martin og Maria var desværre her ikke i går, men de er her nu, ser det ud. Perfekt. Maria, hun skriver også, at den er rød. Hun holder med dig i, at sådan en papegøje er rød. Den ligger her. Perfekt. Eller det ved jeg ikke, om det er. Men sådan var jeg i hvert fald et bud på en papegøje. Så tager vi og tegner en diamant. Og ved I hvad, den behøver vi ikke lige at tegne op med blyant først for den. Ej, der er også nogen, der spørger, om vi kan tegne en rose. Ja, det gør Ida faktisk. Hun er 5 år og kunne godt tænke sig at tegne en rose. Ja. Prøv at se her, sådan en diamant. Den kan man tegne sådan her. Med at lave sådan en firkant, som hedder en trapez. Prøv at se her. Den har den her form. Ja, det smagte ulækkert. Er I klar? Sådan der. Det hedder en trapez. Kan du tegne sådan en? Nå, jeg er ikke klar. Ja. Har du tegnet? Prøv at tegne trapezen der. Men det er en trapez. Det er lige præcis sådan en trapez, den skal være. Er du med, Silas? Og så tegner jeg her nedenunder, fra spidsen af trapezen her, så tegner jeg en trekant ned. I virkeligheden så ligner det faktisk lidt Supermans logo, det der, kan jeg se. Flot. I er med, drenge. Og så er en diamant tegnet. Og så prøv at se her. Så gør jeg op fra det hjørne, først ned til spidsen af trekanten. Så kører jeg herned sådan her. Bum. Op fra det andet hjørne, og ned til spidsen af trekanten. Bum. Og så laver jeg lige en trekant herinde. Dut. Dut. Hvad er vi så tegnet der? Diamant. Ja, så er vi nemlig tegnet en diamant. Så kan man lige tage sådan en lille farve. Og putte på. Ja. Så ligner det måske, at den skinner lidt, ikke? At der er sådan et, at det er lidt glasagtigt. Så kan man lige lave sådan et skin i den. Min farve. Ej, er det? Ja, det der. Det er prøv, I sidder tramper og vipper med de der stole. Dem skal vi lige have gjort et eller andet med, drenge. Sådan der. Prøv at se. Så skinner den lige lidt. What? Ding. Ding. Ligesom når det er Superman kaster et ud i helt så langt ud, han overhovedet kan, så når han bare fyrer det op i rummet, så er det bare sådan ding. Nå ja, når det forsvinder ud i... Okay. Ja, det er rigtigt. Den var forkert. Men det var nemt at lave en diamant, var det ikke det? Så kunne du hurtigt lave en ny, hvis det skal være. Det var i hvert fald et bud på en diamant. Og så var der, kan man jo lave dem til... Jeg ved ikke engang, hvad de hedder, men der er også nogle ædelsten i forskellige... En rubin, ikke? Den er rød. Og diamanter, det er jo dem, der har sådan et blåligt skær. Og hvad findes der ellers? Smaragder. Smaragder, de grønne. Nej, jeg kom til at farve på bordet. Ja, men ved du hvad, det gode ved det her, det er, at vi tager en klud og noget sæbevand bagefter, så vasker vi i dag. Kan fordi... vi bare lige tage en klud? Nå, det må du gerne lige, så kan vi i hvert fald. Det er i hvert fald, Silas, ikke det der trampen i gulvet, det går lige i mikrofonen. Det var i hvert fald en diamant, den lægger vi herover.
Og dem glæder vi til at se. Og så må man tegne mange af dem, så det ser ud som om, man har rigtig mange rigtig mange diamanter. Så er man rig, så er man rig. Ja, så kan man lige tegne, at man er mega rig selv. Det var godt. Se, så er det allerede væk. Stort set. Er det? Godt. Nej, det er jo ej. Næsten. Det er også. Det tager vi bagefter, skat. Jeg kan også sætte du dernede og tegne med. Det er jo helt vildt at tænke, at det er sådan en blot mærkelig her. Godt. Så. Nu vil vi gerne tegne Lynet McQueen fra biler, ikke også? Der er nemlig nogen, der har spurgt til, at tegne biler. Måske mere generelt biler, men så tænkte vi bare, at det kunne være sjovt at tegne Lynet McQueen. Lynet McQueen, han har, vi starter med at tegne her front, forenden på ham. Det er, ja. Og det er lidt, faktisk også lidt sådan en trapez, han tegner lige med blyant, men som vender lidt om, og er sådan lidt rundet i hjørnerne. Ikke? Lidt rundet i hjørnerne. Hmm. Super. Er I med på det her, dreng? Jeg kan ikke tegne. Så kan I bare hoppe på, når nu I er klar. Og så har vi... Så har vi selve forruden og kabinen her, som jo så måske i virkeligheden er Lynet McQueens hoved. Ikke? Og Alfred, han tegner med i dag også. Og det gør de også hjemme ved Kirsten Kalsen. Alfred fra din klasse. Jeg kan ikke tænke det, det er du gjorde det mega fint lige før i diamanten. Alfred tegner med. Ja, han tegner med. Så prøv at se her. Så nedenunder her tegner vi. Det er faktisk også en... Ja, jeg venter på det. Lidt en slags firkanter. Med lidt runde hjørner. Lidt en slags firkanter. Men prøv at tegne lidt større, skat. Så tror jeg, det er nemmere. Og det laver vi også herovre. Det er spændende. Så vil du gerne lige tegne større. Ja, det vil jeg gerne. Jeg lige gør det med en blyant. Sådan her. Ikke? Sådan. Og så er det fordi det bliver til hjulene, dem her. Prøv at se. Det bliver til hjulene, de her nærmest firkanter. Så tegner vi lige sådan her, lidt herinde bag det andet hjul, man kan se. Og så kommer det, der gør ham til Lynet McQueen. Melina, Julia og Natasha er også med. Velkommen til. Så har han jo lige sådan nogle øjenbryn her. Og så hans øjne her. Kan I se, nu begynder det faktisk at ligne noget allerede. Og så har han et par forlygter. Det er sådan nogle firkanter, vi sætter her. Man kan tælle i begge sider. Og så har han faktisk et klistermærke på den ene forlygt. Er der nogen derude, der kan huske, hvilket nummer Lynet McQueen han kører med? Det der... Er nogen, der kan huske det? 95! Ja. Det kunne du. Det står nemlig lige her i. 9, 5. Det står her på. Og så skal vi lige have hans mund her. Sådan der. Så skal vi have ham tegnet op. Så har vi jo faktisk nærmest tegnet Lynet McQueen. Er du med, Fælle? Hvordan? Nå, det ser godt ud der. Det er helt perfekt. Og jeg kan ikke. Han har et rundt hoved, Felix. Der bliver spurgt hjemme fra Christian Krausi, om vi kan tegne Umbrium. Hvem er det? Jeg kan tegne det der inde i. Ej. Er 9-5? Det skriver vi lige bag. Umbrium. Den ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvem Umbrium er. Det skal vi nok lige have at vide. Og det er rigtigt. Der bliver sagt 95. Det er nemlig det rigtige tal. Nu tegner vi Lynet McQueen op. Med sort. Ej, der mangler 95. Ja, det er jo nemlig også det rigtige tal. Og så er der lige sådan lige en lidt tyndere streg herinde i førkabinen her. Sådan lige viser, at der er et karosseri. Karosseri. Og så øjenbrynene. Og hans øjne. Og så forlygten her. Den ene, hvor der står 95 i. Og hvilken farve skal vi... Det der 95. Ja, det vil jeg i hvert fald. Vi gør det lige lidt større. Så skriver 9 der og 5 der. Sådan. Er der nogen, der kan huske, hvilken farve han har? Det skal vi ikke få dem til at svare derude, så vi ikke siger det. Tommy Kramer, vi tegnede en flamingo den anden dag, så kig lige i de film, der ligger derude allerede. Måske vil han gerne have den igen, måske. Det, ja, det kan godt være. Det kan godt være. Men det gør vi ikke. Nu kender far faktisk Tommy Kramer, så det kan godt være, han har brug for lige at se det igen. Og en Pokémon er nogen, der skriver. Vi har tegnet Pikachu. Så tegner vi dækken her. Ja, Pikachu. Pikachu kan ikke flyve.
Han kan hoppe lidt, ikke? Ja. Sådan her. Og det andet hjul her. Og her bagved. Og så kan man jo lige tegne lige en streg her bagved, så det ser ud som om man kører på en vej. Og hvis man synes, det går lidt vildt for sig, så kan man tegne lidt støv her på vejen bagved, ikke? Og så nogle streger, sådan der. Så det ser ud som om man kører lidt vildt, ikke? Rød, det er nemlig rigtigt. Tusind tak for hjælpen. Og så glæder vi os mega meget til at se. Så glæder vi os mega meget til at se. Jeg gjorde sådan her, det var det. Nå, gjorde du det? Ja, det er bare, du kiggede derude. Nå, det var noget værre noget, du. Så var også det der. Ja, perfekt. Så er der nogle streger der. Så har vi jo tegnet en bil. Ikke bare en bil, men Lynet McQueen. Den håber jeg synes fedt. Dem glæder vi os til at se. Ham glæder vi os til at se farvet lagt derude. Når Umbreon er en Pokémon-figur, og der kommer Felix's bil, hvor er den fin, skat? Ja, den kører tak. Lidt så stille, lidt så stille. Så læg den her til den. Var det dig, der tegnede det sidste, det der røg og det der? Jeg hjælper ham lige lidt med røg. Godt! Så! Så er der en, der spørger, om vi kan tegne Astralis-logoet. Ja. Yeah. Og det må ikke, vi kan det en dag. Så kan vi tegne forskellige logoer. Måske det er nogen af Astralis. Nogen fra Astralis? Nej, jeg tror ikke, Annette Frost er med i Astralis. Det er i hvert fald ikke lige et navn, jeg kender. Det håber vi. Perfekt. Og så er nogen, der ønsker sig en tank, og der er nogen, der ønsker sig en stormtrooper. Og ja, en stormtrooper, det vil vi også gerne tegne. Den putter vi også på og listen. Og et luftgevær. Og et luftgevær. Ja, nu får vi se. Hvad er en stormtrooper? En stormtrooper, det er de der soldater, de der hvide soldater fra Star Wars. Jeg håber selvfølgelig, at I alle sammen har det godt derude, og vasker hænder og hoster ind i ærmerne og holder afstand og alt det der. Ej, så stopper det der lige godt. Det gider jeg simpelthen ikke se på. Vel? Nej, tak. Nej, tak. Godt. Vi har lovet Erik at tegne nogle af skurkene fra Antboy. Det er fordi far er god. Ja, vi har, jamen, nu er vi også kommet til sidst. Nu har vi jo tegnet både en papegøje, en diamant og Lynet McQueen. Så nu skal vi til at tegne. Ja, tiden går mega hurtigt. Og Elsa, hvad vi har, vi er ved at samle lidt frost sammen. Vi skal også lave i den her uge kommer vi også til at tegne Olaf og sådan noget. Olaf. Hey, måske kan vi lave sådan et Måske kan vi lave sådan et, hvor kun vi tager nogle farver Anna og Ja, det har vi nemlig skrevet derude, vi gerne vil. Nå, men vi har lovet lige at tegne nogle af de skurkene fra Antboy, fordi han kender Erik, og så Erik spurgte, om vi vil komme med vores bud på det. Så nu laver vi ham, der hedder Loppen, ikke også? Ja. Og han har, vi starter med et hoved, og det er selvfølgelig sådan rundt. Det er selvfølgelig rundt, ikke? Ja, det er sådan et. Og han er faktisk lige så stille og rundt, skat. Og han er sådan lidt tyk i det, i hvert fald i filmen. Så laver vi sådan en lidt en tyk krop her også. Det er også en cirkel. Ja, helt sej. Ja. Og så laver vi hans ben ned her. Det er nogle firkanter. Tegner vi ned her. Han har ikke helt så store ben, som han har krop. Og så tegner vi fødderne. Det er sådan en slags trekanter, vi lige putter på her. Det kommer til at spæde, når vi tegner det hele om. Så hans arme. Han er sådan lidt ondt, så han gør sådan, som om han er klar til at gribe nogen. Men de strider lidt ud her til siden her. Også lidt en slags firkanter. Og ud til den anden side. Det ser sådan lidt kort ud, hans arme. Og så fingrene. Nu tegner først en lille kasse med nogle små firkanter på. Så kan det være en hånd. En lille kasse med nogle små kasser på. Så kan det være fingrene. Så tegner vi det lige lidt mere skarpt, når vi tegner det op med sort. Ej, dens fingre. Ja. Så tegner sådan en, ligesom sådan en krave på her på halsen. Den tegner vi her. Pokémon. Ja. Pokémon. Er du med? Så der er den der krave der, tegner du den? Ja. Og så er det ligesom om, han har sådan nogle lopper, de har sådan nogle skæl på sig, ligesom sådan lag på lag. Så vi tegner lige nogle flere streger under den her. Prøv at se, skat. Er du med? Sådan et par streger herunder, ikke? Ja. Og så laver vi en slags firkant her. En slags firkant her, som er sådan nogle plader. Og en firkant her, ikke? Så er det sådan nogle plader, han er på, ligesom sådan en rustning. Så i hans øjne, der laver vi sådan nogle firkant der. Og en firkant der, fordi de er super skurke, ligesom mange superhelte, de har sådan nogle de er masker på, ikke også? Og et par små cirkler herude til ørerne. Yes. Er I med? Nej. Og Andreas, og han har fødselsdag i morgen, skriver Troels. Hvor fantastisk. Det må vi lige huske. Så kan vi lige tegne en flag til dig i morgen, Andreas.
Der bliver også spurgt til, om vi kan tegne en ged og en kat. Jeg tror, vi samler lidt sådan nogle husholdningsdyr. Vi har jo lavet hunde i hvert fald, men jeg tror også, vi har også en ko. Vi har tegnet hest godt nok med en ko og en ged og en kat, og sådan noget kan vi godt lige få sammen også. Godt, så har han faktisk skæg. Den tegner vi lige sådan her. Han skæg og en lille næse. Og så sådan nogle supersku. De ser altid sådan lidt sure ud, så hænger munden lidt nedad. Et par små cirkler som øjne. Sådan. Og så har han stridthår. Sådan lidt kort stridthår. Sådan der. Så har han sådan nogle pigge. Ja. Ja, det ser godt ud, skat. Mega godt. Den ikke ser sur ud. Han ser bare sådan lidt ud. Ser ikke ud. Ser ikke ked. Så han har sådan nogle pigge på sin rustning. Sådan lidt forskellige steder. Det har sådan nogle lopper, hvis man har set dem sådan helt tæt på, inden under mikroskopet, så er de sådan med sådan nogle, lidt nogle pigge-agtige på benene, ikke? Også lidt ulænder. Også på armene, ja. På deres, men sådan nogle lopper, de er vel mest i... Ej, det er den, der beholder den, når det er... Ja. Sådan der, ikke? Og prøv det. Ilonka, det, vi ved det faktisk ikke. Vi havde i første omgang lovet at lave tegnskole i hvert fald i første to uger af karantænen. Vi må se på det. Jeg synes, drengene her har gjort det helt fremragende, at de er med endnu. Men det snakker vi lige om vi er med. Det skal vi nok komme med en melding på. Og en elefant er også på skema. Nå, lad os få tegnet loppen op med sit stridthår med tus, ja. Men lige med en sort tus. Og hans maske, som er de her to firkanter ved siden af hinanden. Og hans små, sorte øjne. Hans lille næse. Det ene øre. Det andet øre. Og så hans skæg. Så må man godt lige lave sådan lidt, så det ligner lidt mere skæg. Og så ser han sådan lidt sur ud. Han ligner en loppe. Og så er nogle pigger her på rustningen. Og så rustning rundt. Pigge på. Ej, prøv at se sandsynlig ud. Prøv at se øjnene og det der. Må jeg se. Det ligner vildt på et skelet. Skal vi holde den op bagefter, så alle sammen de kan se, hvor vildt han ser ud? Det synes jeg. Så er vi lidt ude på armen her. Og der er sådan lidt nogle... Og så hans fingre her. Den er sådan bagud i kameraet. Er det? Mhm. Altså, hvad er bagud, siger du? Sådan, når der er, jeg slår min hånd ind. Når der er lige lidt latens på, mener du? Nå ja. Lidt lag. Det man siger. Og den anden hånd her, og fingrene. Sådan der. Arr, han ser ud som om, han er klar til at fange på sig stille. Jeg gør det faktisk nu. Ja. Og pigene her på rustningen. Oh, vil du være sød, eller hvad, skat? Ja. Ja, tak. Her. Og pigene her. Og rustningen. Og så ned her, en lille pig her. Har vi så fri bagefter? Så skal vi ud og have... Vi har idræt på skemaet bagefter. Nej. Og hans små ben her. Så alle stederne her, hvor der lige er ligesom en tak på, eller en plade, der går ind, og så kan man lige lave lidt sort nedenunder, for det ser ud som om, at der er lidt skygge, der ligger ind. Den ligger ind over pladen. Skal man lige tage en sol op i underhovedet? Ja. Og jeg ved ikke, jeg glæder mig til at se, jeg glæder mig til at se nogle bud på, hvordan I synes, sådan en loppe, han skal farvelægges. Hvad tænker I? Hvad tænker I, drenge? Sort. Sort. Og grå. Og grå. Lidt brun måske. Ja. Ja. Så kan man sidde og lave alle mulige sådan lidt ridser i hans rustning og sådan noget. Fordi han er sådan lidt... Ja. Han er ikke meget god. Så står han lige her på jorden også. Arr, siger han. Sådan der. Det er i hvert fald, kan man sige, et bud, vi har lavet på, hvordan loppen han kan se ud. Ikke? Så glæder vi os selvfølgelig til. Prøv at se, der er allerede gået... meget lang tid. Ja. 24 minutter. Sluk. Nej, lige et øjeblik. Så er der nogen, der spørger, om vi kan tegne os selv. Nå, om vi skulle lave sådan en tegning af os selv. Det kunne da sådan set måske godt være. Men det kunne være lidt at vi kunne. Og Harry Potter og en lama. Jeg siger det, han sidder faktisk med en lama på trøjen. Der er rigtig mange gode bud, og det fede er, at vi sidder vi sidder jo og læser alle kommentarerne igennem sammen, og så finder vi de tegninger eller de forslag, vi synes er helt fantastiske, så samler vi det sammen, og så snakker vi om, hvilke vi kan tegne. Og jeg synes også godt, at vi kan tegne en lama.
Så bliv endelig ved med det, og læg tegningerne op bagefter. Kommenter endelig, og del selvfølgelig opslaget med alle dem, I kender, så vi kan få en masse med til at lave tegneskole. Jeg synes i hvert fald, det er helt sjovt. Vi synes i hvert fald, det er helt vildt sjovt, og jeg håber også derude, I synes, at det er en god måde lige at lave et... Så er der i hvert fald en mulighed for at putte noget billedkunst på programmet lige en halv times tid her om formiddagen. Men vi vil sige herfra vores online tegneskole, vil vi sige tak for i dag. Hej nu, vil I lige sige farvel og tak. Vi ses. Du. Farvel og tak. Vi skulle lige se Felix's. Nej, vi skal lige se Felix's. Undskyld, selvfølgelig skal vi det. Må vi lige se her? Vi skulle lige se ham, han kommer her. Prøv lige se hendes eje loppe. Hvad siger du, Erik Petri? Det må jeg nok sige. Perfekt. Samme tid og samme sted igen i morgen. Vi ses derude. Hej hej.